Ja, tak fordi jeg måtte komme. Jeg sidder normalt med et lidt andet område, men jeg tror godt, jeg kan adressere det her. Og jeg vil måske rette lidt til i Birgittes slides, ikke fordi der er noget i vejen med dem, men fordi der har været nogle ting oppe, som gør, at der er noget andet, der måske er lidt mere relevant. Jeg skal lige finde ud af, hvor der er en page down her. Der. Karen Ellemann rettede lidt på dagens titel, nemlig Fremtiden er digital, nutiden er digital. Det vil jeg godt understrege. Vi er midt i en kolossal digitaliseringsbevægelse. Vi har jo digitalisering alle vejen. Det er ikke kun, når vi åbner avisen, og der står noget om robotter og kunstig intelligens. Nej, det er det hele i øjeblikket. Ikke? Det er alle steder, der har sensorer i vores ure, der er i vores biler, der er i supermarkedskasserne. Og vi får en datamængde samlet, som vi skal gøre noget ved. Den kan kun bruges, hvis vi kan analysere den og omsætte den til viden og information. Og til det skal vi bruge kompetencer, og det er noget af det, vi kommer til at snakke lidt mere om i dag. Kvinder udgør halvdelen af arbejdsstyrken. Men ser vi på den her branche, og jeg kommer selv fra den, jeg har været i brancheforeningen i 2 år, men har en lang tid i selve IT-branchen bag mig, så er der ikke ret mange. Vi har fundet et tal, der hedder 24%. Vi laver hvert år et IT-barometer. 24% lyder måske meget fint, men det er primært i de administrative funktioner. Så er det i HR, det er i salg og marketing, og så er det en meget, meget lille procentdel i de tekniske discipliner inden for erhvervslivets IT-virksomheder. Pomfritter. Der var en, der sagde, at vi har den der lidt nørdede forestilling om ham, der sidder nede og aldrig går i bad og drikker cola og spiser pomfritter. Hvis vi ser på pomfritter som næringsmiddel, så er det altså et ret usundt og meget, meget lidt diverst fødemiddel. Diversitet er en rigtig god ting, når vi spiser, og det er det altså også, når vi skal sammensætte organisationer. Vi skal have begge dele. Der er amerikanske undersøgelser, der viser, at produktiviteten øges. Arbejdsklimaet bliver bedre, osv. Så vi skal have de her kvinder, piger, i gang og afsted. Den springer lige over. Hvad er det så, vi gør i IT-branchen? For 15 år siden, der indså man, at man nok var nødt til at gøre noget. Der forud for det, og det vil mange af de tilstedeværende nok kunne huske, har der været en årrække, hvor man sagde, nej, det er, kvinder skal ikke sættes ind i sådan nogle netværk, fordi det skal være kompetencedagsordenen, det skal være den enkeltes kompetencer, der bestemmer, hvad man skal. Det skal ikke være kønnet. På det tidspunkt, hvor man startede det her netværk, der var jeg ude for, at en administrerende direktør for en af de rigtig store virksomheder holdt en præsentation om kvinder og ligestilling, og sagde præcis det samme, og havde stort set de samme tal, som den pågældende havde haft eksakt 10 år tidligere. Der skete ikke en pind. Det rykkede sig simpelthen ikke. Netværket har fungeret siden. Det er et netværk, der har haft forskellige aktiviteter. Der er møder selvfølgelig, der er rollemodeller, man forsøger at illustrere det, man går i pressen. Man laver en mentorordning af flere omgange, hvor man muliggør, at de lidt yngre kvinder kan lære noget af de lidt ældre kvinder. Vi har en stor succes med det. Og der kommer hele tiden et flow af nye, yngre kvinder ind i det her netværk. Så det er én ting. Det er så for den voksne. Nu kommer det, som er lidt spændende, fordi nu tager jeg så lige og tager fra Mads Toftes niveau og går lidt ned. Vi har et medlem, som var meget initiativrig for et par år siden, og samlede nogle af vores medlemsvirksomheder og nogle af deres penge, ikke mindst, i en pulje, som gjorde det muligt at lave det, som kaldes Coding Class. Og nu er der måske nogen af jer, der ved, hvad Coding Class går ud på, men for lige at repetere ganske, ganske kort, i skoleåret 2016-2017, der initierede man, at 15 klasser på landsplan, 10 i København, 5 i Vejle, fik coding på skoleskemaet i 6. klasse. Det var et relativt kort forløb. Det sluttede med et virksomhedsbesøg, hvor de viste noget af det, de rent faktisk havde kodet. Og det blev så stor en succes, at man nu her i dette skoleår har 137 klasser på landsplan. Og nu er vi nede i 6. klasse, og det er det, der gør det lidt spændende. Fordi så får vi så kigget lidt mere på både piger og drenge. Hvis I ser på det her billede,
Og på det, pigen i venstre side står og kigger på, det screen der. Så når vi snakker kodning, så er det jo ikke sådan, som nogen måske har lært, hvor man sidder med flowcharts og lange ligninger og sådan noget. Nej, det er det, der hedder blob coding. Man tager simpelthen nogle puslebrikker, og selve systemet forhindrer visse sammensætninger, så man ikke gør sådan noget galt. Så det er sådan en leg. Når nu for eksempel man skal lære sådan noget som det her, og vi snakker om, at det skal være digitalt skabende, så er det fordi børnene jo selv skaber de problemstillinger, som de arbejder med. Det er ikke noget, der er givet fra læreren, det er dem selv, der kommer med det. De kan for eksempel beslutte, at manden på skærmen, han skal gå, så skal han dreje eller hoppe. Det er sådan en vis kompleksitet, så det de så skal lære, det er at nedbryde det i elementer og løse opgaven trinvis. Det der så sker her, er jo punkt 1, at pigerne og drengene er lige i det. Man danner små projektgrupper, og de fungerer sammen som teams. Lærerens rolle bliver en helt anden. Læreren er jo ikke den, der står og kender facit. Læreren er ikke den, der kan det her. Han er facilitator i det her projektarbejde. Så han skal ind og måske på lige fod med børnene finde ud af, hvordan man gør tingene. Og hele den skabende proces med at opbygge noget digitalt, det er der, vi skal hen. Gerne endnu længere ned, men 6. klasse er altså det, der arbejdes med i øjeblikket. Når vi så ser på pigerne på det her niveau, så er det sagt flere gange, undervisningsministeren var inde på det, allerede tidligt, så tror pigerne ikke, at de kan. Så er også det noget, vi ser her i 6. klasse, de tror ikke, at det der kodning, det er noget for dem, indtil de bliver sat i de her grupper, og så kan se, hvad det egentlig er, der det går ud på. Det, der så er lidt sjovt, det er, at drenge og piger laver noget forskelligt. Drenge, de laver skydespil. Pigerne laver dansespil. Så forstår de at bruge sådan nogle robotsensorer, laver et tæppe, hvor man, når man træder på det, får en dansende figur på skærmen. Det er sjovt. Og det er sådan noget, der skal til for, at de bliver motiveret til at tænke, at det her med digital, det her med software, det her med kodning, det er også noget for os. Så nøgleord her, det er jo samarbejde, ikke? Altså, og de kan, og de er rigtig gode til det. Så hørte vi også undervisningsministeren sige, at vi skal have en tostrenget strategi, og det er jo så noget, vi også har slået meget på trummen for. Vi skal have et kreativt IT-fag, og vi skal have digitalisering ind i samtlige fag. Ikke bare som et add-on, men som en integreret del. Og så var der den, jeg lige sprang over her før, nemlig at vi selvfølgelig skal have flere pladser på de højere uddannelser og flere kvinder i sving. Det var det, hvad jeg havde at sige på Birgittes vegne. VR-brillerne ligger sammen med bøgerne. Vi skal have begge dele.